Hej, jeg hedder Barbara, og jeg går på G2, og jeg er 20 år gammel. Hej, jeg hedder Jesper, og jeg er tutor for anden gang. Jeg læser på 3. år på retorik, det hold der hedder G3, og jeg er 26 år gammel. Hej, jeg hedder H.C. Jeg er 24 år gammel, og jeg læser retorik for 3. år i trækning. Jeg var også tutor sidste år, sammen med min gode ven Jesper. Og vi har brugt det meste af vores ferie på at planlægge et meget fedt program til jer. Jeg vil gerne sige, at I skal huske, at introdagene er den 17. august, og den 26. og den 27. og den 28. skal I lave en frokost. Og I skal komme kl. 9, og det kunne være rigtig godt, hvis I ikke skal for meget eftermiddagen, fordi der vil vi også nogle gange gerne lave noget hyggeligt med jer. Jeg vil gerne fortælle jer, at vi har en overraskelse på programmet, som vi kan annoncere lidt mere op, når I møder. Og den glæder vi os rigtig meget til at præsentere for jer. Vi glæder os til at se jer på mandag.